den her. Jeg skal lige afbygge. Jeg skal lige have en afføringsrampe. Fordi der er ikke kommet nogen kran. Så der må vi skulle lige have gulvbrædder det her. Skal vi se. Så gør vi sådan der. Skal jeg lige se en gang om det. Det skal sgu nok gå godt. Du bliver bare stå der helt stille. Så skal vi lige have. Jeg tænker på, kan det her fru ikke lige hjælpe os et øjeblik? De skal næsten ikke bestille noget, kom. Nå, der. Og hvad er navnet? Carina. Ja. Husk det, fordi om lidt, så kan det være noget glemt. Carina, du skal ikke lave så meget. Du skal bare stå på det her bræt, så kommer resten af sig selv. Ja, det var ikke nok, at du kommer op og stå for Henrik Henning. Så ja, frem på ind til mig. Kan du komme lige op? Op og stå. Nu skal du høre. Det jeg forestiller mig, der skal ske nu. Om lidt, så stiller du dig op på mine skuldre. Så vævler du dig ud i døden. Og lander på brættet, hvorefter Carina forlader os for en stund. Carina! Jeg ved ikke, hvor højt det er til loftet, så du kan godt være, at du skal flade lidt ud. Så du rammer med hele kroppen på en gang. Okay? Ja, okay. På et tidspunkt frem, så kommer hun drønende ned mod os igen. Og så napper du hende i den her. Og Carina, det kan godt være, at du skal krumme dig lidt sammen i nedfaldet. Det finder de ud, det finder du ud af. Så er der nogen her, der sidder og tænker, hvad fanden har det der med at se døden i øjnene at gøre? Det kommer vi til nu. Frank, du får et strik om halsen. Så vi lige se her. Sådan her. Når du så står op på mine skuldre, så prøver du lige at få fæstende krogen op i ringen. Så har jeg målt sådan cirka ud, at når Frank rammer jorden, så kan han kun lige mærke, at knuden strammer sig ikke mere eller mindre. Det er jo der, man tænker, hopla, jeg lever. Nu må vi se, det bliver spændende. Nå, Frank, for i sikkerheds skyld, så skal du lige tage den her på. Har du taget den på? Det er som om farven flyver ud i ekstra. Nå, så skal vi have dig op og stå på mine skuldre. Den her, den kan... Ja. Prøv at se, jeg har lavet det. Prøv at se, den kan du sagt. Kan du komme op på brættet? Prøv at se, du tager fat der. Og så vil jeg gerne have, at du hopper op og står i et spring. Og jeg vil gerne lige sige, hvorfor. Jeg har været ude for før, når de tror kraftigt med de her, de er ripstige jo. Så når du kommer hjem, så kan Linda jo godt se, der har stået nogle fremmede og fedte med boldhåndtaget. Så, du hopper op. Ja. Frem kan du muligvis hoppe en lille smule højere. Prøv at se. Jeg ser, om jeg kan fire dig deroppe. Læg dig ikke over vej, kom. Hold kæft, det er ordentligt. Nu kommer jeg på. Det er hvor kraftigt meget det store idiot deroppe. Jeg har et ændringsforslag. Jeg springer ud for dine skuldre. Hvorfor fanden tænker vi ikke på det starten? For helvede, ja, så skal jeg jo kraftigt med den om halsen. Nu synes jeg, nummer udvikler sig jo meget uheldig retning. Men det springer vi over, det er for farligt. Jeg skal have det her på. Nu skal jeg se her, Frank. Jeg vil sige lige lidt hurtigt gymnastikkostyme. Og du står fast som en klippe. Så bevæger jeg mig op herovre på sydsiden. Skal du på toilettet først? Der kommer du. Ja. Ja, jeg sniger mig lige lidt herovre på sydsiden.
Det ser så let ud, når man står nede for foden af bjerget. Der kommer jo kraftigt meget op på det tårnhøje helvede. Jeg har et ændringsforslag. Vent lige. Nu bliver jeg kraftigt med klub. Jeg får for helvede aldrig let i helt der figur, jeg er lille menneske. Og vi så springer over med flere gæsterne i favnen. Du må gerne sætte dig lige så vi trænger, ja. Nu er jeg her. Giv lige stor hånd. Jeg har ikke haft med ud på det der, der var tvivl om, vi kunne lægge damerne for jorden. Så jeg har en lille adopteret en kort hovedbaby. Og vil gerne give en hånd. Det er Ice Beaver, han har fået tur mange gange. Og Ice Beaver er helt vant til ham placerer vi her. Sådan der. Og se, frem så kommer du hen og stiller dig bag med mig. Og ikke noget med noget. Så tager du godt fat her i ugens tilbud. Så løfter du mig højt op i luften. Og så kyler du mig ned på brættet. Så husker du at tage nettet og gribe Ice Beaver for fanden. Ellers har vi det store salatbord. Er du med? Så kører du frem. 1, 2, 3, kom! Yeah!